Nu er klokken 9, og vi er lige stået op, og vi har lige fået den første skive æble. Og der er ikke så meget forskel, fordi ja, vi plejer ikke at spise så meget morgenmad, så der er ikke så super meget. Nej, Så ikke nu. Nu er klokken 12:30, og vi har fået vores andet stykke æble. Og for mig gør det mig meget mere sulten, end jeg var i forvejen. Så det hjælper ikke rigtigt. ja, og med mig er mættet det, og min sult, så. Altså, vi er stadigvæk lige så trætte og drænet og sådan noget. Ja, vi har heller ikke fået noget drik overhovedet i dag. Så det tror jeg, det vi går til at tage nu. Vi må drikke grøn te og cola light. Eller bare light sodavand. Ja, light sodavand. Og spise Sukkerfri tyggegummi. Så det er det, vi prøver nu. Så det er det, vi... Nu er klokken 10:03, og vi skal have vores andet sidste stykke æble. Og det bliver godt, fordi at, man har det mega skidt nu. Ja, det er sådan, begynder at gøre ondt med maven. Ja, og man er meget sådan træt og dehydreret. Og så, ja, så det bliver godt at spise nu. Klokken er lidt over 6 om aftenen, og vi har fået sidste stykke æble. Og vi er ved at være rigtig sultne, fordi vi ikke har spist i 9 timer. Og vi har heller ikke noget drik endnu. Så Vi har det ikke særlig godt. jeg har det ikke skide godt. Vi er trætte og tørstige og har ondt i Og sultne. og ondt i maven. Ja, så vi glæder os til at spise. Det gør jeg. I'd be cold as a stone.